Som I kan se, har jeg fået mig et nyt skin. Altså, det passer lidt bedre til mit dårdyr, som jeg har købt siden sidste video. Ja, vi tænkte nok, at jeg lige har spillet lidt også. Men den kan jeg så ride på. Jeg har lige de her ting nede i bunden. Vi skal over, når det er, det får pizzeriabehov, og så skal vi så over og skaffe lidt mad. Og så skal vi også finde et sted, hvor vi kan få vand. Og i hospitalet, der skal vi så over at have nogle guldæbler. Vi har allerede lidt svampe her. Lidt sæbe hedder det jo nok. Og det er min hund kranser lidt på døren, men jeg gider ikke at have hende med. Som I kan se, så er mit dårdyr, så kan man ride på mit dårdyr. Og så har jeg også fået en pilotusen an. Og en enhjørninger an. Og så har jeg også 3 zebraer hedder det jo så. Nej, jeg vil ikke have dig fra krokodille. Og 2 af dem har jeg også. Jeg har skrevet mig en bog. Og det 2 det her pudler hedder det. Der er 3 af dem, men jeg siger forkert nogle gange. 2 af de der mudderender. Og 18 almindelige. Nej, ikke 18. Det hedder 20 almindelige ender. Men i dag skal vi holde så mange fester vi overhovedet kan, og det er ikke det pet, jeg vil have fremme. Vi skal have mit ultra rare pet fremme. Ja, det er det vi skulle. Jeg skal lige den her. Gider ikke lige have svampene fremme. Men jeg vil meget hellere faktisk have sådan et legetøj fremme. Fordi så kan mit pet hele tiden lege. Og det er faktisk meget godt at have de her. Og hvis I kiggede efter, så kunne I jo se, hvor jeg gik ind. Og få alle de her sådan sider. Jeg tror nok, at det nogle gange er der automatisk på computeren. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg sidder lige nu og spiller på iPad. Ja, jeg bør nok lige gøre sådan til min lille søster ikke bygge med herinde. Men så er det fint nok det der, men... Nå, det... Den der person skal jeg heller ikke. Hey, hvor Helio! Hvor Helio! Okay, Helio gider åbenbart ikke. Men hvis I ikke ved, hvad Ohelio er, så har Ohelio også en kanal. På det her tidspunkt har han nok ikke ligefrem lavet den endnu. Men han får lavet den på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke hvornår, men jeg ved, at han får lavet en kanal. Den her bil, den fik jeg faktisk sådan her i dag, hvor jeg uploader videoen. Det er fordi, vi filmer også en forudvideo til Ohelios kanal. Og så var det jo så, at vi lige skulle gøre noget der. Så skulle jeg gøre alt muligt der, og så fik jeg sådan en her bil. Altså, vi er i gang med at køre ring, så I kan måske lidt se, hvad vi så har filmet. Hvis vi lige tager et stop her. Og forresten, vi fik den, altså Ohelio fik den seriøst i den lille, og jeg fik den i den midterste. Er det ikke sindssygt? Og om 2 dage skal han over og købe igen.
så var vores mål egentlig faktisk at få sådan en jordbær. Men i det mindste har jeg det alle andre ender. Men jeg synes faktisk også, at vi skal have sådan en her. Nu har vi jo lidt trick, så vi kan lige så godt bare lige gøre det. Hvad fik vi sådan en? Nej, vi fik bare en helt normal anden. Det gider vi ikke at have. Skal vi lige åbne? Nej, ikke den. De her. Sådan der. Måske hvis jeg er lidt stille nogle gange, det var fordi jeg lige skal reagere. Nej, jeg vil ikke have den monkeybox frem. Det var så ærgerligt, hvis jeg kom til at åbne min monkeybox. Og ja, jeg mener det seriøst ærgerligt, for jeg vil overhovedet, jeg vil seriøst ikke åbne min monkeybox. Hvor mange ender har jeg i? Har jeg ikke også nogen her nu? Jeg har 22 ender. Og mere. Bum, bum. Hvor er du henne, Dorndyr? Der. Okay, her, Dorndyr. Du følger med mig. Yes. Den der grønne bil er faktisk virkelig fed. Jeg skal lide den. Okay, skal vi se, hvad der er inde? Skal vi ikke teleportere til Oholio? Nå ja, han har kun startet hus. Jeg vil lige sige, Oholio det er en dreng, men det kan være min lille søster har sat sig til at spille. Ja, jeg ved det, min lille søster, der sidder og spiller det. Det vil nieren. Jeg kan lige så se den. Det er fordi, jeg glemmer altid det. Det er 100% det, jeg sidder og spiller. Jeg siger nej. Jeg er ikke så snart til zebraen endnu. Ja! Yes, jeg måtte få en zebra. Hvis jeg tradede noget godt nok. Vent lige. Jeg har været tilbage lige om lille søster, der sad og spillede på min far. Ja. Og de er i gang med en anden challenge. Hvor jeg tror, de skal se grimme. Sorry til jer, der har den der krop. Og den der krop. Men jeg synes ikke helt om den. Altså, skriv ned i kommentaren, hvad I synes. Ja, den er pæn nok. Hvis jeg havde haft hvis jeg kunne skrive, at chatten havde skrevet, at det der, det var okay. Den er ikke lige for mig god. Se. Okay, men vi smutter nu. Væk fra hans hus. Det er før, jeg fylder ud. Tænker jeg, at vi skulle holde nogle fødselsdage, så hvorfor tager vi overhovedet de her? Hvorfor tager jeg overhovedet den her dårdyr? Det tager alt for lang tid. Vi skal lige skifte pattet ud.
skulle holde nogle fødselsdage. Så full grown, det gider vi ikke. Er den udborgen? Yes, den er udborgen. Den er nyborgen. Men hun krassede på døren. Kiwi, du må ikke komme ind. Og til jer, der ikke ved, hvad en kiwi er, så er det min hund. Hvis I følger med ind på min fluffy kiwi crew, så vil I vide, hvem det var. Så vil I vide, hvem kiwi var. Fordi hun er min hund, og hun hedder Kiwi, og hun er en hund. Jeg har også en kat, der hedder Fluffy. Men nogle gange så laver jeg sådan en fjollet sang ud af det. Så den lyder ikke pink, Fluffy. Jeg ved det ikke. Jeg fik ikke kørt langt nok, og skal jeg over et hus. Skal ingenting herinde. Jeg skal faktisk ud igen, jeg skal køre over på runder. Bum. Vi skal hen til pizzeriet. Har jeg aldrig besluttet mig for. Hør, jeg har altså stadig en giveaway i gang med på en fugl. Men der er absolut... Jeg kan så se, at der ikke er nogen, der gider have en fugl. Så derfor stopper vi den giveaway på sådan en fugl. Men I må skrive ned i kommentaren, om det er på om I vil have et fly. Det er sådan her fly. Eller om I vil have... hvor er den henne? Er det den her? Ja. Eller om I vil have den her fly. Og ja, det bliver præcis den her fly. Fordi det er den, jeg har navngivet. Så det er den, I får, hvis jeg stemmer. Hvis I helst vil have den. I skriver... I skal skrive... Hvad skal I skrive? I skal skrive blå, hvis I stemmer for, at jeg skal lave giveawayen på fuglen. Og I skal skrive gul, hvis I stemmer for, at jeg skal lave giveawayen på flyet. Men vi skulle også have noget rigtigt. Vi gør det sådan her, og så går vi ind under her. Fjerne den, tilføjer en ny. Og den kaldes for appelsinlimonade. Okay, man kan åbenbart max have en ad gangen. Det er meget kærligt. Men nu skal vi ind og have de her. Der skal man bare tage så mange ind, man overhovedet kan. Man kan også godt tage noget af det andet med, men det her er det bedste. Det er også det, vi helst vil have. Noget, der er godt. Men jeg ved faktisk ikke helt, hvad vi skal. Nu ved jeg jo godt, at vi ikke lige frem har klaret dagens mission, men vi har tjent nogle penge. Og det er jo også mest det går ud på, føler jeg. Og så også få nogle nye pets og have det sjovt. Så skal vi smutte tilbage til min base, og så får vi den her til at sove. Og så imens vi drikker en lille limonade. Og så siger vi bare, og så slapper vi lige lidt af der, og så ser vi, om vi kan få nogle flere behov. Hvis det har fået nogle flere behov inden for 5 minutter, så fortsætter vi videoen. Hvis det ikke har, til gengæld, så fortsætter vi ikke videoen. Det har jeg bare lige besluttet. Du har bare det til mig, jeg ved ikke, at de kun er mod og ender der til om. Man får ret gode penge af det, så jeg vil gerne have en anden. Ja. Vi kan lige så godt bare sætte nogen ind og høre. Jeg har alligevel ikke andet at bruge den til. Så det kan vi jo egentlig lige så godt.
den sætter dem bare der. Og så skal vi herind. Og så kan vi skaffe nogle flere ting. Nu skal vi så herop. Og helt ovenpå. Det er hyggeligt. Det er det hyggelige sted. Og jeg håber virkelig, der er nogen... Altså, husk nu, enten skal I skal huske at skrive noget i kommentarerne, hvis I enten, at I skriver, man vil, at I finder mig en venanmodning. Og så selvfølgelig også jeres brugernavn, for ellers ved jeg ikke, hvad det er. Så skal I også huske, at ellers så kan I gå ind på Roblox, sende en venanmodning. Og hvis I ikke må skrive jeres brugernavn, så kan I jo skrive for eksempel gul, eller ikke gul, så kan I skrive grøn, og så måske de 4 sidste bogstaver eller tal i jeres navn. Men det var egentlig det, jeg kunne gøre. Og men Pet har faktisk fået nogle flere på. Men gider vi at klare dem? Nej, det gider vi godt nok ikke. Vel? Eller, jeg gider ikke. Så vi slutter af med at sende os over her og game. Nå, men så siger jeg bare... hej. Hej. Tak fordi I gad at se med i den her video, og vi ses i næste video. Jeg har stadig ikke noget fast tidspunkt, men jeg prøver at holde et tidspunkt, der hedder nogenlunde enten onsdag eller fredag. Det er de dage, jeg har fri. Det er de eneste dage, jeg har fri fra skole, så... Og så har jeg også selvfølgelig også lørdag og søndag, men der gider jeg ikke at arbejde. Der filmer jeg af. Så der bliver uploadet enten hvad var det jeg sagde? Onsdag eller fredag, eller begge dage. Og nogle gange er det shorts, nogle gange er det videoer som den her, nogle gange er det kortere videoer, som er ikke shorts, men er forskelligt. Og på shorts, der er der aldrig bare tale. Der er der musik. Og med musik mener jeg musik. Ja, men jeg vil sige, ses i næste video, og hej hej.